Hygge, hejsa og velkommen til endnu en video her på kanalen. Og denne her gang der er det en blog, hvor jeg så vil fortælle min mening om de danske webshops inden for RC. Fordi personligt, der synes jeg, de sagtens kunne lave lidt mere for dem, der rent faktisk køber deres produkter. Lad os tage for eksempel sådan en som, lad os bare sige, Hold det Hobby. På rigtig mange ting, på rigtig mange af deres produkter, f.eks. biler, der er der simpelthen mangelfuld info, og mange gange er der slet ikke noget. Og billederne, de er i så ringe stand, så man kan sige, jamen, ja, man køber faktisk en bil uset. Det samme gør sig jo også gældende hos morfars. Der er billederne faktisk også rigtig mange gange så ringe, så man tænker på, jamen, hvordan fanden ser indmanden helt talt ud? Eller det kan også være de informationer, der står om bilen. Der står, altså, der mangler der mange gange tit informationer om, hvilken batteristik de har. Og for eksempel, hvilken type motor. Det står der selvfølgelig på mange af dem. Men der mangler faktisk en hel del faktisk rigtig gode informationer om bilen, sådan som man ved noget mere om den. Plus, at der jo egentlig også lige mangler en video til, at man kan se, hvordan den pågældende bil, den tager sig ud i for eksempel de omgivelser, den sådan set er lavet i, eller lige den kører på det asfalt eller sådan noget, fordi selvom en muscle truck eller en offroad, kan man jo godt se, hvordan bilen den tager sig ud, selvom den kører på fliser. Så noget, det så jeg faktisk gerne, at de danske RC webshops, de faktisk gjorde lidt en smule mere ud af. For eksempel er der også for eksempel RC-kongen. Han har måske, altså der er måske rigtig mange, der godt kan lide handle ved ham og det, og han tjener måske mere på stumper. Men jeg synes på de biler, han har, der synes jeg også mange gange, at der mangler en hel del informationer. Sådan så det ikke kun er sådan lige, når man sådan tager en lille stikprøvekontrol, at man lige er så heldig at finde en bil, hvor de eventuelt har sat informationer på den dag. Så det er jo i hvert fald nogle ting, jeg godt kan se, at det faktisk blev bedre. Fordi at hvis jeg skal købe en bil, så skal jeg jo ikke være tvunget til, at jeg skal hoppe ind på producentens hjemmeside for at læse informationerne. Og bruge Google billedsøgning for at finde billeder. Eller jeg skal hoppe på YouTube for at søge efter videoer om, hvordan den pågældende bil den ser ud. For at rent faktisk finde ud af, om det er den bil, jeg ønsker at købe hos den butik. Der burde den butik jo rent faktisk sige til sig selv, jamen hallo, jeg vil have en kunde, der kommer ind på siden og ser den bil, fordi det kunne være en førstegangskøber. Så ville det jo selvfølgelig være meget rart, hvis den kunde så kunne se nogle ordentlige billeder af den bil. For eksempel billeder taget ud fra en græsplæne, eller hvor man ellers har, hvor man kan tage billederne. Hvor man ser bilen for eksempel fire vinkler, og så man så eventuelt har et par billeder af, hvordan indmaden den ser ud, så man kan se batteristik og motor og det. Hvis de pågældende informationer om indmaden ikke er til stede, så kan man da i det mindste se, hvordan motoren ser ud. Og så kunne man jo eventuelt, hvis man ville selv søge. Men generelt set, så må de jo have en eller anden form for informationer, når de selv køber varerne hjem. Og de informationer skal jo også komme kunden til gode. Fordi kommer der en kunde ind, for eksempel på, lad os bare sige Morfars, eller RC-kongen, eller Holdy Hobby, eller Dantec Hobby, eller hvad det hedder allesammen, så er det jo selvfølgelig rart, at der så vil kunne være nogle gode billeder, så man kunne se, at okay, den bil her, den vil nok kunne tage sig ud på en græsplæne eller andre forskellige ting, i stedet for, at det bare er sådan nogle hvide små billeder, som er taget ind i studiet, som vi faktisk stort set alle sammen selv bruger. Og så er der så stod nogle brugbare informationer, f.eks. om størrelse og vægt uden batteri, for eksempel, fordi selvfølgelig metalbatterier vejer mere end lipo. Og der så eventuelt kunne, der er sådan nogle steder, hvor de har en lille tegning, der så viser, hvor bred den er, men altså selve målene kunne de selvfølgelig sagtens have, og hvilken motor den er, og hvilken batteristik, og så nogle forskellige ting. Det er jo så sådan nogle ting, som man faktisk bør forvente. Og så er det så eventuelt kunne være en lille video om, hvordan bilen ser ud i nogle forskellige omgivelser.
så havde man jo en bedre idé om det var den bil, man lige havde lyst til at købe, i stedet for, at man skal bruge så meget tid ude på de store andre medier. Fordi så kan man jo lige så godt handle i udlandet, hvor man jo alligevel henter informationerne i forvejen. Så jeg synes i hvert fald, at de danske webshops, de i hvert fald skulle se og prøve at op sig en smule, i stedet for bare at læne sig tilbage med armene og kors og sige, at vi tjener på stumper, vi skal nok tjene vores. Så, men I gør det jo heller ikke nemmere for kunderne. Det må jeg simpelthen nok indrømme. Fordi kommer du som en førstegangskøber og for eksempel skal købe en bil, så har du egentlig ikke ret mange informationer, du har at lege med, når du kigger på en bil. Det må jeg nok alle være ved. Fordi ud fra at se 6 billeder, hvor bilen er på en hvid baggrund, siger jo intet om den eventuelt vil kunne passe til de forhold, man selv har. Og så selvom det jo så eventuelt skulle være en lille video, der så viser lidt, jamen, så viser den jo egentlig ikke rigtig noget alligevel. Må jeg nok ærligt indrømme, det er jo sjældent man ser, at der er en lille video, som rent faktisk viser, hvordan bilen kører. Ellers så er det jo sådan nogle små reklamevideoer, som producenten laver, hvor bilerne bliver kørt af professionelle kører. Og det er jo så ikke det billede, jeg får, når jeg køber bilen. Så personligt set, så synes jeg ærligt talt, at de danske webshops, de burde ærligt talt begynde at gøre en smule mere ud af det. Men det er jo selvfølgelig bare min mening. Du kan selvfølgelig have en anden mening, og det har du da selvfølgelig helt ret i. Men så må du jo også kunne begrunde, hvorfor du synes, jeg har forkert, hvis du mener det jo. Fordi nu har jeg jo brugt cirka 7 minutter på at fortælle dig, hvorfor jeg synes, de danske webshops, de er ved at blive lidt for dårlige i forhold til, hvad de forlanger af pris på de forskellige biler. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej!